Gør eller hvad? Jo. Ah, den har lidt, den har lidt stramt. Har den. Det har den. Okay, der bliver meget højt af, tror jeg. Sådan føler det. Sådan føler jeg det lidt. Nå, altså når man får et nyt... Træk meget sans på. Kan man have det der lys på? Kan man måske? Jeg kan ikke høre en skid. Overhovedet. Ja. Der er lidt meget lyd, er der ikke det? Hvor er den henne? Ja. Hvad? Er det bots eller noget, der? Hvorfor den der hvide streg tomme? Lækker det? Okay, vi skal da godt lige skrive det der. Prøv lige at slappe af. Jeg ved ikke, om det bliver bedre. Det. Nej, her. Kan man ikke slukke lampen eller noget her? Hvor var I? Hvad sidder den der?
Hold. Så sidder han bare oppe i en bil og stener, altså. Stener. Så kan man selvfølgelig også. Jeg skal have noget mere selv på, kan jeg også se. Åh, kom en sil der. RPG. RPG. Jeg kan ikke gøre en skid. Lige der, hva'? Er det behøjt, eller hva'? Så bare lige med at vente mig det her. Du får de nye våben, skal vi ikke løbe på det der, man? Gun game. Nå. Nå, jeg skal sgu lige have noget mad og ringe til lille mor øjne. Kommer ind og spiller herovre.
Nå, men så må vi lige streame. Altså. Halleluja. Motherfuckers.